Hvad så? I dag, som jeg lovede, det kan godt være, den kommer lidt sent ud, vil jeg spille lidt Fallout 4, ja. Men hvis I gerne vil se mere Fallout 4, og ja, bare mere spil, så like og subscribe til vores kanal, det var dejligt. Ja. Hej. Okay. Ja, vi skal lige ind først. Og så skærer man lige af. Ja. Så er vi tilbage igen. Jeg skal jo lige logge ind, fordi I skal ikke se min kode, og ja, du ved det. Vi skipper lige her. Sådan det. Hvis I sådan gerne spille med mig, så hedder jeg skriv dem til yellowsniper.dk. Ja, hvis I gerne spille med. Nå. Vi spiller bare derfra, hvor jeg spiller, ikke? Som I kan se, er jeg level 24. Hvorfor kommer ikke noget frem? Den er meget dejlig, den her. Den er lidt svær, men mange skud skal der bruges. Og kraftig våben. Så ja, yeah. Det kan både det hele. Okay. Det kom ind i starten lidt ud med at dø, ikke? Så, ja. Der er lavet med det. Køsechip. Sådan har jeg faktisk. Den mission skal nok tage på den tidspunkt. Så dør jeg hver gang. Vent lige. Står han lige derfra. Nu kan jeg dør hver gang. Jeg ved ikke, om jeg siger det ordentligt. Der er lidt meget lys på, men ja. Men lige. Det vil lige, fordi det tror jeg, det gør. Og det er noget med, at jeg har alt for meget på mig. Jeg har ikke noget med alt for meget stof. Jo, det er en. Jeg skal lige med junk. Hvad gider jeg ikke have her? Ja, det kan godt drømme. Det er jeg god for. Så hvad sker der? Dog meat. Hey. Wait there. Oh, she trade. Jeg skal lige af med noget herovre hos dig. Hvad er det, jeg skal af med? Ikke
Den. Nå, det man skal bruge. Ja, sådan granat der. Det bruger jeg her. Så. Går mit radiation. Skal lige ind og have en stempatch. Den er så meget certifikat ind. Der har jeg da også. Den var der sat ind så. Og det red array er sat ind. Så er det klart, at jeg ikke får hjælp. Ja. Jeg kan godt lide at være sådan en sniper, det synes jeg er sjovt. Det er bare bright der. Hashtag bright. Okay, jeg tror bare, du stikker den her. Det er også bright. Undskyld, det er så lyst. Jeg kan sgu ikke gøre for. Jeg tror, det skal til arbejde. Sådan. Gasmask. Det kan jeg se. Undskyld for den lille pause der. Der var lige noget, der gik galt. Ja, det. Hvad er det her? Ham gider sgu ikke hente. Stille og speed. Fuck, ikke det der igen. Wait, what the fuck? What the fuck? What? Det var dumt. Fuck. Det var dumt. Hvad er det der? Brotherhood Night. De ting er ud, hvad jeg skal jeg tjekke, om det er gode. Jeg er lige glad. Anrights armor. Der er sådan sindssygt. Se her. Det er ikke sådan rigtigt. Chase please. Den er... Ja, den er god. Den skal vi af med dig. Og af med dig. Og af med dig. Skal vi lige også lige... Bosch-uniform. Skal vi lige have Bosch-uniform på? Det skal vi af med dig. Ja. Jeg tror, jeg bliver bedst nu. Ja. Jeg skal på syg. Farvel sammen. Du skræmte af mig, din lille lorteknæb, mand. Husattacken. Super mutant master. Fuck, kan der være til at ramme mig? Jeg kan bare ikke sige narterøv. Fuck, en ringe pistol. Fuck you. Gotcha. Hvor er den? Armen den bare. Okay. Jeg bliver fucking voldtaget, mand. Hvor er du henne? Der er en lille
bøs der. Stop being a faggot. Jeg er slet ikke. I'm not getting wrecked, man. Så bare ikke tabe til den spørg. Fuck gamer, du lille bøsse. Fuck, skal der ikke særlig meget? Hvad sker der? Den nakker mig bare sådan sindssygt. Okay, hvor er det? Fuck det. Hvor er du henne? Man kan den skade så lidt, det er en fucking combat shotgun. What the fuck? Okay, jeg tror det er slutningen på den her episode. Men ses næste gang.